Jeg hedder Hanne, og jeg arbejder her nede i Vestergade. Det roder lidt, og det gør det bestemt ikke normalt. Nu, da vores butik har 10 års jubilæum her den 28., så synes jeg, det kunne være rigtig sjovt, hvis der skete noget, som er helt ud over det sædvanlige, og det må man sige, det er. Det, vi skal se på hernede, det er et TV2-studie. Nøjagtigt, hvordan og hvorledes det skal køre, det må vi tale med Patricia fra TV2 om. Lige nu er jeg projektleder for den her flotte pop-up-butik, som åbner på mandag. Jamen, man kan komme hernede i næste uge, som sagt, og købe tøj, man kan vinde kendtes tøj, man kan se en masse sjove ting heroppe på scenen, som den lalleglade brigade, og de her YouTubere, cykelmyggen Egon på lørdag, og så kommer Godaften Danmark og Godmorgen Danmark og sender herfra nogle gange. Det bliver en virkelig fed uge i næste uge. Jeg vil opfordre alle til at komme herned og komme med en pose tøj også.